Hej, mit navn det er professor Gu, og det her, det er min meget høje praktikant. Kan du lige præsentere dig selv? Jeg hedder Dr. Winter. Ja, simpelthen. Vi har læst igennem flere rapporter, at julen ikke er lige så hyggelig, som den engang har været. Og så er vi gået i tænkeboks. Vi skal skabe mere hygge. Så vi har fundet formular på, hvordan vi kan skabe mere hygge. Er det ikke rigtigt? Meget mere hygge. Meget mere hygge. Så Winter, professor Winter, han vil gerne vise jer, sammen med mig, hvordan det skal gøres. Yes. Så vi skal have briller på. Okay. Her har vi simpelthen næsten færdig hyggeprodukt. Formular. Og der skal simpelthen det her i, for at vi har den helt rigtige formular, så der kan komme hygge i hele verden igen. Og det skal vi ikke. Men vi skal være nøje. Vi skal være meget nøje. Winter, vil du putte lidt i den her? Det kan jeg tro. Ja. Det gør du bare. Ja. Jamen, sådan. Det ser fint ud. Og der må kun komme maks 3 dråber i. Eller så går det galt. Kun 3 dråber. Tæl højt. 1, 2, 3. Ja. Ja. Fedt. Så ryster du den lige. Ja, ikke den. Den der. Sådan her. Sådan der, ja. Ja. Nu har vi formularen. Den skal bare lige stå i 5 minutter eller sådan noget. Så skal folk bare drikke den, og så er der hygge. Det er da fedt. Ja, det er. Så imens vi lige venter, så går jeg lige på lokum. Så sørger du for, at der ikke går noget galt. Det kan du tro. Skal vi sige det? Det lover jeg. Så går jeg lige. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Hvad har du gjort? Det ved jeg ikke. Det sprang bare i luften. Sprang i luften? Hvorfor er der ikke mere væske her i? Nej, nej, nej. Ja. Nu er alt hyggen jo forsvundet. Alt hyggen, den er forsvundet. Hvad gør vi?